Det telt, som jeg tester på den her tur, det er et Outwell Roseville 4 SA. Det er helt ideelt til 4 personer, og det vejer 31 kilo. Du kan have det bag i bilen, og så er det bare utrolig let at sætte op. Selvom teltet her det ikke er særlig stort, så har det altså 3 indgange. Det har en indgang herover, derover og herude i fronten. Og det, der er rigtig smart herude i fronten, det er, at hele lige siden her, hvor jeg står, det kan lukkes. Men det kan også lynes helt af, og så sættes endnu længere ud, så du får en større stue. Når teltet det er til 4 personer, så er det selvfølgelig, fordi der er 4 sovepladser. Der er 2 kabiner, hvor du kan åbne op, så det bliver et stort rum, men du kan også ligge med 2 sovekabiner, det vil sige 2 voksne og 2 børn. Det er helt perfekt. Der er utrolig mange praktiske ting i de her kabiner. Blandt andet så prøv at lægge mærke til, hvor mørkt det er herinde. Det er en ting, som jeg i hvert fald kan huske i alle de år, jeg har sovet med telt, det er, at der har været meget lyst herinde. Nu bliver det produceret i noget mørkt, og det er altså rigtig rart. Fronten her, den kan selvfølgelig lukkes fuldstændigt, og det er også rigtig smart. Forstået på den måde, at du selvfølgelig rigtig gerne vil have lukket af, så der ikke kommer kryb ind i teltet. Men det, der også er smart, det er, at der er myggenet her. Og det betyder altså, når der er åben her, jamen, så er det med til, at hele cirkulationen i teltet, der er også åben hen i den anden ende, så kommer der luft ind i sovekabinen, og det er en rigtig rar ting. En rigtig smart detalje, som Outwell har lavet her, det er sådan et magnetbånd, de har sat på her, så man simpelthen kan åbne ind i kabinen. Det betyder altså, hvis du lige skal op om natten, eller du kommer sent i seng, så kan du sagtens kravle ind i kabinen, uden at du får den her klassiske lyd af lynlås. Rigtig, rigtig smart detalje. Det, der er rigtig rart herude i fronten, det er, at der er vinduer hele vejen rundt. Jeg kan rigtig godt lide, at man kan få lys ind i teltet. Men der er også mørklægningsgardiner, således at du også kan lukke af, hvis du vil have lyset ude, for eksempel, hvis der er nogen, der skal sove herude. Og så er der heldigvis også myggenet i de her 2 døre, sådan at du kan få ventilation igennem teltet. Det er vigtigt. Teltet her, det er et lufttelt. Det vil sige, at der er overhovedet ikke nogen stænger til teltet, men det pustes op med luft, og det er virkelig en smart ting. Og så må jeg sige, at jeg er meget, meget imponeret over, nu ligger jeg jo her helt op på toppen og var godt klar over, at det var noget af en udfordring med vind. Men det, der er så perfekt med de her lufttunneller, som bærer teltet, det er, at de står simpelthen bare og bøjer af i vinden. Så det kan altså virkelig tåle noget vind, når du bruger et lufttelt. En anden praktisk ting ved det her telt, det er, at der er fast bund. Og bunden den gør, at når du har lukket hele teltet her, ja, så kan der altså ikke komme vand ind i teltet, men der kan heller ikke komme insekter ind. Og det er måske noget af det, man nogle gange tænker, jeg vil ikke sove i telt, fordi jeg vil ikke have det her kryb ind i teltet. Når der først er lukket, så kan det simpelthen ikke komme ind. Så hvis det kommer ind, så er det fordi, du har glemt at lukke dit telt. I dag der er der utrolig mange forskellige telte på markedet, så det kan faktisk være lidt svært at finde ud af, hvordan du finder det rigtige telt. Jamen altså, først er det jo vigtigt at finde ud af, hvor er det, du gerne vil hen på din ferie, og hvad er det for en slags ferie, du vil på? Vil du gerne på en afslappende ferie i syden, en lang ferie, eller er du mere aktiv måske? Vil du gerne sådan have mange stop undervejs, så du besøger forskellige campingpladser? Vil du i syden, vil du i nord? Hvad er det, du vil bruge dit telt til? Det skal man i hvert fald tage udgangspunkt i, når man vælger. Så er det også noget med, jamen, hvordan vil du gerne have dit telt er indrettet? Altså vil du gerne bruge meget tid inde i teltet, eller vil du gerne have stor opholdsrum? Eller vil du rigtig gerne være uden for teltet og have noget, måske noget canopy udenfor, du kan sidde under, når dukken falder om aftenen og sådan noget. Sidst men ikke mindst, så er det jo selvfølgelig vigtigt, hvor mange man skal afsted i forhold til, hvor stort teltet skal være. Hvis du skal bruge lidt ekstra penge på dig selv, så vil jeg sige, så skal du starte med ligunderlag. Du skal simpelthen sove godt, for hvis du ikke sover godt, så får du ikke en god ferie. Så skal du selvfølgelig have soveposer, men en anden ting, som du også bliver glad for at bruge lidt penge på, det er et gulvtæppe. Det er rigtig rart, fordi du træder ud på et varmt tæppe på de kolde dage. Det er blødt, men det også gør, det er, at når du skal gøre rent, ja, så kan du lige rulle tæppet sammen, tage det med udenfor, ryste og lægge det ind igen. Så det er en rigtig god måde og praktisk måde at gøre rent på. Så skal du selvfølgelig have stol og borde, noget service. Køkken og køleboks, det kommer lidt an på, hvordan du holder ferie, men det er i hvert fald rigtig rart at have med. Måske synes du, det er en lille smule uoverskueligt, det her med at komme i gang med teltcamping, men det er det altså overhovedet ikke. Her er nogle gode råd. Jamen altså, jeg synes jo, at for at finde ud af, om camping er noget for dig, jamen så prøv at tage med nogle venner eller snakke med din familie om, jamen hvad er det, der er så fedt ved at være på camping. En god idé er så måske på din første tur, du prøver at tage med nogen, du kender, eller du i hvert fald ikke er særlig langt væk hjemmefra. Vi anbefaler altid, at man måske prøver at stille teltet op hjemme i haven, inden man går i gang. Og så er det en god idé måske at starte med at prøve at låne noget udstyr eller købe noget brugt, inden man sådan går ud og køber hele den store pakke. Og så er det jo simpelthen bare at komme afsted.
Lad det bare være sagt. Jeg er fuldstændig vild med at sove i telt. Jeg elsker det her med at ligge inde i kabinen og høre naturens lyde, fugle, regn, blæst. Det er simpelthen bare en rigtig god måde at sove på, og så masser af frisk luft. Og når nu du kommer frem til campingpladsen, og du skal vælge der, hvor du skal ligge, så skal du selvfølgelig lige gå op med dig selv, fordi I kan se her, hvor meget vind der er her. Vi er ude ved Vesterhavet, det blæser altid herude. Men med det her telt, så er der altså ikke noget problem. Så se nu at komme i gang med det her teltcamping. Det er virkelig noget helt særligt.